Vi har jo fra Lions planlagt det her i et helt år, og så gik det galt med 6 timer. Solen kom 6 timer for sent, og det og jeg giver så ordet til Bjørn Nørgaard. Af de grunde, som I lige har hørt, så har vi jo som dommerkomité haft et møde med kunstnerne og spurgt dem, om de ønskede at blive bedømt på det grundlag, der var. Og det betyder, at kunstværkerne enten var mangelfulde, eller ikke færdige, eller direkte ødelagte. Kunstnerne har enstemmigt sagt, de ønsker på det grundlag ingen bedømmelse. Og det vil sige, at dommerkomiteen trækker sig tilbage. Herren, han har ønsket det anderledes, og det bøjer vi os for. Og tilbage har vi så kunnet sige endnu en gang tak til alle sammen, fordi I støttede os og mødte op. Næste år, der har vi bestilt rigtig godt vejr. Så der håber vi at se jer en gang til. Første weekend i juli måned 2017. Og det er jo det år, hvor der også er Aarhus Kulturby. Og der er vi også blevet en lille del af det. Så jeg håber, vi får et godt arrangement igen næste år. Men først og fremmest tak for i år.